Hej folk, nu skal I se her. Jeg har fået noget sjovt ind ad døren. Det er til mine unger, og I kan faktisk allerede se det lidt dernede. Det er til mine unger. Jeg ved ikke, om I synes, det her er interessant at se overhovedet. Hvis I ikke gider at se den her slags video, så lad være med at klikke ind på den. Men nu er I her. Så nu er I fanget. Nu hænger I på den. Du kan ikke gå væk nu. Få musen væk fra det hjørne der. Du kan ikke gå væk. Så ser jeg nu. Vi piller lige låget af en gang. Kigger på kassen. Nej, det ser fint ud. Væk med den. Så er der en lille bog her. Eller hvad? Det er det faktisk ikke engang. Prøv at se her. Det kan jeg ikke, det er for uhyggeligt. Okay. Der er sådan en lille folder her, hvor der står noget om et spil. Det er simpelthen noget spilværk. Det må være det nye Lego Star Wars, The Force Awakens. Men det der var i kassen er ikke et spil. Det er nemlig noget helt andet og lidt sejere, synes jeg. Prøv at se her. Det er et væggeur! Er den ikke fed? Ja, jeg synes den er så fucking cool. Helt vildt. Altså monster cool. Så den tænker jeg, at den pakker vi ud, og så sætter vi den ind til ungerne, sådan at så bliver det væggeuret inde på værelset ved dem, når de er her. Og så kan de fandme komme op, kan de? Hvad skal jeg sabe? Okay, det er dem, der vækker mig normalt. Men det er fint nok, det er hyggeligt. Om ikke andet, så kan de da se, hvad klokken er. Så kan vi snakke lidt om, hvordan man ser, hvad klokken er og så videre. Det er også spændende. For jeg lige, ja, hvis jeg kan pakke den her ud, selvfølgelig. Kan du så bare give slip din søndervæl? Sådan der. Ej, fuck. Okay, der er fuldt et USB-stik med. Og vi har noget snor, som lige skal bindes op her om bagpå. Så det gør jeg lige hurtigt. Eller så hurtigt, som mine Anne og Lotte fingre, de ligesom tillader mig. Jeg kan se, det tager lidt lang tid med at få det her åbent, så... Min trofaste skræddersaks er altid med mig. Bortset fra når jeg tager til udlandet, hvilket jo sker cirka en gang i ugen. Rejser meget, meget, meget berejst. Jeg er en slags globetrotter, kan man kalde det. Nu er den her. Nu er den her, så lyder det som om... Nu er den her! Væggeuret, som er en legomand i overdimensioneret størrelsesforhold. Ej, men her er den så i hvert fald. Og det er sådan noget med, at når alarmen så går på den... så slår man den fra der. Det er fandme sjovt. Lige over kæft nu. Så skal jeg pille det her, sådan her skærmbeskytter af. Og så skal vi have stillet uret på den. Men sådan her ser den i hvert fald ud. Jeg synes, den er monsterfed. Det kunne være fedt, hvis de havde sådan nogle små lysvær og sådan noget pistoler og ting, man kunne sætte i hånden på ham. Men jeg skal ikke klage. Jeg synes, den er alt for vild, den her. Og hvis I kan lide den her slags, hvor jeg pakker nogle lidt anderledes ting ud i forhold til, hvad jeg ellers gør, så nede i det her skab, i det der skab, der er faktisk en hel masse lort stående, som jeg godt kunne tænke mig at pakke ud for jer. Det er skrald. Altså, det er ikke noget særligt. Men hvis I godt kunne tænke jer at se sådan nogle ting, der er faktisk en del Lego dernede, for det skal være løgn. Så jeg kunne godt tænke mig at pakke ud og sådan noget. Også så ungerne ligesom kan lege med det. Men jeg har sådan gået og tænkt på, om ikke jeg kunne lave noget video med det. Men jeg kunne ikke helt finde ud af, hvad det skulle være. Måske skulle det være sådan noget her, hvor vi pakker det ud, og så eventuelt i Lego-tilfældene samler tingene, og så ser, hvordan den ser ud. Det ved jeg ikke, om det er noget. Hvis det er, så liker I. Hvis ikke det er, så disliker I bare. Men det kommer nok til at ske alligevel, så hvis I disliker, så kommer de altså alligevel. Og når de så kommer, de videoer, så kalder vi dem et eller andet, så de er tydelige og se, hvad det er, så I ikke behøver at klikke ind på dem, hvis I ikke gider se det. Tusind tak indtil videre. Endnu en gang, 30. gang, jeg har sagt farvel mange gange inden den her video indtil videre. Det har jeg forhåbentlig klippet fra, hvis jeg kunne finde ud af det. Tak fordi I så med. Brian from Devox signing off. Peace.